Når man kigger elbil, særligt for første gang, så kan man godt være lidt tilbøjelig til at være meget fokuseret på rækkevidden. Bevares. Det har jeg selv været. For cirka 2 år siden, der købte jeg min første elbil, og siden har jeg haft 4 forskellige, og alle 4 har været med det størst mulige batteri. Og set hindsight, så er det faktisk lidt fjollet. Videoen her er præsenteret i samarbejde med Carglass. Jeg vil anbefale Carglass, hvis det er sådan, at du skal have repareret eller udskiftet en autorude, særligt i en moderne bil. Se linket i videobeskrivelsen, og husk, at hvis du gerne vil støtte mig, så gør du det allerbedst ved at bruge mine samarbejdspartnere. Du skal ikke lede ret længe efter en elbilanmeldelse, hvor journalisten anmelderen anbefaler at gå efter modellen med det størst mulige batteri. Og der er specielt et argument, som faktisk giver rigtig god mening, nemlig at den mere pris, du betaler for at få det store batteri, der vil du typisk få en del af den, i hvert fald retur den dag, hvor du sælger bilen. Men i den her video, der vil jeg gerne give dig 5 grunde til, hvorfor at det kan give bedre mening, måske at gå en batteristørrelse eller endda 2 ned. Det her, det er en Skoda Enyaq Coupé, og så hedder den ovenikøbet 60. Når der står 60 på bagklappen af en Skoda Enyaq, så betyder det, at den er monteret med et traktionsbatteri, der er ca. 25% mindre end den nok mest udbredte udgave, ved at tro, her i Danmark, den Enyaq, der hedder 80. Når det er en coupé, så har den jo den her skrå bagklap, og det gør den faktisk marginalt mere effektiv. Designmæssigt, så må jeg egentlig sige, at jeg er tilbøjelig til at foretrække den almindelige udgave. Men det kan være, det bare mig. Hvad synes du? Du kan jo skrive en kommentar her i kommentarsporet. Coupé eller den klassiske SUV. Hvad synes du er fedest? En Skoda Enyaq, den kan du få i 3 batterivarianter. Der er varianten, der hedder 50. Den har en nettokapacitet på traktionsbatteriet på 52 kWh. Så er der 60'eren, det er den, jeg står ved her. Den har en nettokapacitet, der er marginalt højere. 58 kWh, så altså kun 6 kWh op. Og så er der den store model 80'eren, den har så 77 kWh netto. Og når jeg siger netto, så er det jo den tilgængelige energi, du som fører af bilen har til rådighed. Det er jo sådan, at et netto og et bruttotal, det har været omkring mange gange i mine videoer, men hvis du er ny her på kanalen, så kan jeg fortælle dig, at det er fordi, at producenterne af bilerne, de ligesom lægger en buffer ind i batteriet for at beskytte batteriet. Og i den her bils tilfælde, så har den 62 kWh brutto og altså 58 kWh netto. Når jeg så står ved den her coupé-udgave, så fås den, i hvert fald ikke som det forholder sig lige nu i Danmark, ikke med det mindste 50'er batteri. Så en coupé, den kan altså kun fås som en 60'er og en 80'er. Når batteriet i den her bil er ca. 25% mindre end det er i den store udgave, så giver det selvfølgelig også en reduceret rækkevidde. Og ja, sådan i runde tal, ca. 25%. Men ud over det, så får du altså også en håndfuld fordele. Den første og åbenlyse fordel, det er prisen. Når du tager en model med et mindre batteri, jamen så er bilen billigere at producere, og derfor så vil du kunne købe bilen billigere. Nu er det så lige sådan, at Skoda i øjeblikket her hen over sommeren 2023 og indtil videre, i hvert fald frem til september, kører en helt særlig kampagne på sådan en premium udgave med 80'er batteriet, som vil være den, man er nødt til at anbefale i øjeblikket, hvis man skal købe med fornuften i hvert fald, og så forholder det sig ikke sådan. Men det her, det kunne du overføre til alle mulige andre bilmærker også. Det kunne være en Tesla Model Y Standard Range, det kunne være en Polestar 2 Standard Range. Jeg kunne blive ved. Princippet er fuldstændig det samme. Normalt, der vil du spare penge ved at tage modellen med det mindre batteri. Og i den her klasse, typisk omkring 30.000 kroner. En anden god grund til at vælge en elbil med et lidt mindre batteri, det er vægten. Den her bils batteri vejer 110 kilo mindre, end hvis der stod 80 på bagklappen. Og det er udelukkende batterivægt, vi taler om. Det er identiske biler. Nu skal jeg ikke være ondskabsfuld, men det svarer måske til, at du slipper rundt på din svigermor konstant. Og den tredje grund til, at jeg vil overveje et lidt mindre batteri, det er, at når du har en mindre vægt, så får du faktisk også nogle bedre køreegenskaber. Den fjerde grund relaterer også til vægten. Fordi når du har mindre vægt, jamen så er du faktisk også mindre slitage på dæk, bremser og alle andre undervognskomponenter. Og den femte grund relaterer sig også til vægten. De her 110 kilo mindre, som du helt konkret kører med i den her bil, vil faktisk også gøre, at du som oftest vil opleve, at mange af de her elbiler, de bliver en snas mere energieffektive. En Skoda Enyaq er bygget på en MEB-platform.
Det betyder, at den kører med en 400 volts batteriarkitektur og en koboltholdig batterikemi. Den er som udgangspunkt baghjulstræk og har altid en permanent magnetmotor liggende på bagaksen. Lige nu med op til 150 kW eller 204 hestekræfter og 310 Nm, men i fremtiden bliver den faktisk kraftigere. I det her tilfælde med 60-modellen, så er effekten 132 kW, det svarer til 179 hestekræfter og igen 310 Nm. Hvis du tænker, hov, filmer han en anden dag nu eller sådan noget, fordi at bilen er fyldt med vandperler? Nej, den danske sommer, den skifter bare hurtigt i øjeblikket. Ja, sådan så det ud for 5 minutter siden. Nu kører jeg jo Enyaq i den her video, men i princippet, som jeg har nævnt, så kunne jeg jo køre i alle mulige andre biler, som udbydes med flere forskellige størrelser traktionsbatteri. Enyaq'en er bare en bil, som jeg har været rigtig glad for, som hvis du har fulgt min kanal, så du klar over, at jeg selv har ejet et par stykker af dem også. Begge to, som sagt, 80'er, men jeg synes bare, at Enyaq'en, den er sådan en god hverdagshelt. Den er praktisk, den efterlader en god kvalitetsfornemmelse i kabinen, den kører rigtig godt, den er rimelig effektiv, og så har den også software, som er rimelig hæderlig, men det vil jeg gerne lige knytte en lille kommentar til. Men inden da vil jeg også gerne lige runde et par af det, der i min optik er Enyaq'ens største udfordringer. Et, det er, at bilen ikke prækonditionerer batteriet inden DC-opladning, og det skal man selvfølgelig kigge lidt indad omkring, fordi at det er en meget individuel ting, hvor stort et problem det reelt er. For det første, så er det jo nok noget, som på et tidspunkt kan dukke op, fordi at bilen har termostyret batteri, det vil sige, at der løber kølervæske ned igennem batteriet. Så i princippet tænker jeg, at det er et spørgsmål om, at der er noget software, der skal ind og aktivere de her ting på de rigtige tidspunkter. Og faktisk, hvis man er lidt Enyaq-nørd, så taler man lidt om ME4-software. Det er en software, som i princippet skulle kunne gøre det her, og den er faktisk allerede kommet i en sådan lidt særlig Enyaq jubilæums udgave, men hvornår det kommer, det er svært at sige. Men det korte af det lange er, at prækonditionering, det er jo det, der på en meget, meget kold vinterdag på en lang tur kan spare dig fra 10 minutter til et kvarter ved en lynlader. Min egen erfaring er, tilbage i januar måned 2022, der var det jo, at jeg har også lavet nogle videoer omkring det, dem kan du se her, der var det, vi kørte 4 elbiler fra Danmark mod Nordkap i januar måned, og der kunne vi jo ligesom se, at de biler, der kunne prækonditionere i det her tilfælde, så var det 2 Tesla'er, jamen så sparede de jo faktisk bare en hel del tid ved ladestanderne kontra de her. Det var cirka et kvarter hver gang og cirka 3 ladestop om dagen. Men hvis jeg kigger ind i mit eget behov, altså sådan som privatperson og ikke som YouTuber, når jeg står og lynlader en bil hver uge for din skyld, jamen så har jeg måske behov for at lynlade mellem 1 og 3 gange om året. Og prækonditioneringen er sådan set kun relevant, når temperaturerne er under 5 grader. Det er min praktiske erfaring med de her biler. Fordi når du ligger og kører på langtur, så skaber det også en lille smule varme. Ikke ret meget, men nok varme i batteriet til, at hvis du er over de her 5 grader, jamen så lader bilen fuldstændig optimalt. Er du under de her 5 grader, jamen så er det bilen, der har behov for lige at temperere batteriet lidt, og så er det, den ikke gør det. Men det er måske 1 ud af de 3 gange, du har behov for at lynlade om året, du kan løbe i, at du skal stå ved en lynlader 10 minutter kvarter mere. Det andet punkt, som jeg synes, at den her bil lider en lille smule under, det er software og ikke mindst samspillet mellem bilen og dine mobiltelefoner. Jeg havde ikke regnet med, at jeg stadigvæk skulle sidde og brokke mig over det her næsten 2 år efter, at jeg havde ejet min første Enyaq selv. Men oplevelsen for mig var, da jeg havde allerede min første Enyaq, det var, at rigtig ofte så tabte bilen forbindelsen til serveren, og det vil sige, at du via appen ikke kunne komme i forbindelse med bilen. Det vil sige, at du kunne ikke sådan lige ændre, hvor meget strøm du ville have på til næste morgen. Du kunne heller ikke sådan lige måske bare via appen starte klimaanlægget, så du kom ud til en bil med 22 grader. Selvfølgelig vil du som oftest have det kørende inde i bilens kalender, så kører det hele af sig selv, og det er helt perfekt. Men hvis du sådan lige vil have fat i bilen og lave en ændring, jamen så er det rigtig ofte, at du ikke kan få forbindelse. Og det kan jeg se på flere fora, at det er der mange, der stadigvæk har udfordringer med. Og det er jeg lidt forundret over, at man ikke bare kan få fikset. Selve softwaren i bilen, den vil jeg gerne lige vende lidt tilbage til, fordi at den er blevet opdateret af et par omgange, også siden jeg havde min sidste Enyaq. Men i hvert fald stadigvæk på et punkt, og det er særligt, når vi taler langtur, der er der plads til en forbedring. Og jeg tænker ovenikøbet, det kunne være quick fix, og det vender jeg tilbage til lige om lidt. Køber du en Enyaq fra ny i dag, så har den som standard varmepumpe. Bilen har gode pladsforhold og en god kvalitetsfornemmelse og ikke nogen frunk. En Enyaq 60 er opgivet til at lade fra 10 til 80% state of charge på ca. 35 minutter. Det tester jeg selvfølgelig senere i videoen. Vælger du bilen med et anhængertræk, så kan den trække op til 1000 kg, og i nogle tilfælde kan den vejes op til 1200 kg. Accelerationen i 60-modellen er opgivet til 8,7 sekunder fra 0 til 100 km i timen.
Noget af det, der som oftest er fokus på, når snakken går på elbiler og særligt førstegangskøbere, det er rækkevidden på langture. Og det har jeg tænkt mig at teste i den her video. Jeg befinder mig ved ladeanlægget ved Esbjerg Lufthavn, det vil sige, at jeg er i den vestlige del af Danmark. Jeg har jo tidligere lavet sådan en gang imellem sådan en referencetur, hvor jeg kører til Odense og tilbage igen. Og for at simulere, at jeg er på langtur, så vil jeg gøre det, som mange oftest vil gøre, altså kun lade til 80%. Det er jo sådan, man typisk vil lade på en langtur, fordi at de her elbilbatterier fungerer sådan, at jo mere strøm der er på, jo langsommere lader de. Og typisk lige omkring 80%, der begynder de at gå så langsomt, så det faktisk ikke kan betale sig at holde stille. Og derfor så lader jeg den til 80, og så kører jeg. Jeg har indstillet bilen her til at stoppe opladningen ved 80%, og så kører jeg altså til Odense afkørsel 50, tager turen rundt der, og så kører jeg tilbage igen. Jeg kommer formentlig til at skulle lade lidt med den her bil. Den er jo forholdsvis stor med et forholdsvis lille batteri, så jeg forventer, at jeg kommer til at lade lidt på turen her. Det bliver nok ikke ret meget. Mit bud vil være under 10 minutter i hvert fald, jeg skal lade på den her tur, for at nå tilbage igen. Og så er ideen selvfølgelig, at havde man været på en lang tur, det kunne være, at man skulle til Gardersøen og så videre, jamen så ville du køre ind igen efter de her 200-250 km. Og så vil du lade igen op til 80%, en opladning, som nok vil tage noget, der ligner 25 minutter eller sådan noget. Men det, der også er fordelen ved den her bil, det er bilens navigationsanlæg, som faktisk vil hjælpe mig på den her tur, og det vil jeg godt lige prøve at gennemgå. Det, jeg gerne vil snakke om, det er, at den her bil jo faktisk har noget estimeret state of charge, som vil hjælpe mig på den her tur. Det, jeg så kan se her, det er, at den mener, at jeg vil ramme Odense med 37% strøm. Lige nu har jeg 69. Jeg tror simpelthen, at den lige nu regner på baggrund af de data, der er på den måde, der er blevet kørt på det seneste, og det har været meget landevej og pæn kørsel, og derfor så vil det her tal nok ændre sig. Og derfor så synes jeg, det vil være oplagt, hvis det tal, altså det den estimerer, jeg kommer frem med på batteriet, det hele tiden var tilgængeligt herude på forsiden, ligesom det er i en Tesla. Og det gør også, at du kan køre efter det. Hvis du kan se, at det falder for meget og sådan noget, så har du lidt mere overblik over din kørsel hele tiden. Og det giver dig altså også friheden til at køre bilen, som du har lyst til. Og det er noget af det, jeg sætter rigtig meget pris på. Det er, at jeg kan køre den, som var det en fossilbil. Kommer jeg sydpå, kommer jeg ved fri hastighed og så videre, får jeg lyst til at køre rigtig stærkt, jamen så kan jeg gøre det, og så har jeg stadigvæk et estimat af, hvor meget strøm ender jeg med at have på, når jeg ender hos ved laderen. Når du er på langtur, og du har kørt kontinuerligt motorvej, så vil det jo rette sig, så vil det formentlig passe rigtig godt, men det tal der, få det nu bare ud på forsiden i stedet for. Det har været mega godt, og det er formentlig et lille quick fix, kunne jeg forestille mig, hos softwareingeniørerne hos Skoda. Det, jeg har lidt svært ved lige at forstå lige nu, det er, at det ser ud som om, at bilen gerne vil indlægge et ladestop. Trykker man her, jamen, så kommer den op med to ladere, som er lige 3 km herfra. Og det giver ikke rigtig nogen mening. Men det korte og det lange er, at jeg kommer til at køre efter det her tal. Altså, hvad estimerer den, jeg kommer frem med? Og når det er sådan, jeg vender i Odense, så vil jeg selvfølgelig lade den navigere her tilbage. Og så har jeg en idé om, kan jeg nå hjem på den strøm, der er på batteriet? Og det har jeg en idé om, jeg ikke kan, ud fra den erfaring, jeg har med bilen. Og også, at jeg ved, at det blæser ret kraftigt fra vest i dag. Så er vi good to go. Bilen er ladet til 80%. Den siger, at vi har 322 km på batteriet. Det tror jeg ikke på kommer til at holde, når først vi kommer til at køre motorvej. Jeg kører jo det, der er tilladt, det vil sige 130-110 osv. Så hvordan det bliver, det finder vi ud af nu. Lad os køre. En af de ting, jeg synes er mega fedt, når man kører Skoda, inden jeg grunden til, at jeg nok selv har haft to, jamen det er, at den er rigtig, rigtig komfortabel at køre langtur i. På trods af, at den her bil faktisk ikke engang har den fulde assistentpakke, altså det man kalder Travel Assist, så er den stadigvæk rigtig godt med. Den kan stadigvæk indstille hastigheden automatisk i forhold til, når du kører ind i en by, så tager den farten af sådan lige 50 meter inden, så du rammer byskiltet med 50 km i timen, hvor den sørger altid for at tilpasse hastigheden, inden den kommer ind i den nye zone. Bilen her, den har ikke sådan lane centering, altså autostyring for eksempel, så den kan kun ligge ligesom med bowlingkuglen med børnebander mellem de hvide striber. Og så er der ikke noget phantom braking. Altså, jeg har overhalet masser af lastbiler uden problemer overhovedet. Så det er altså, det er rigtig godt. Navigationen, vil jeg sige, indtil videre er forholdsvis optimistisk. Den mener, jeg rammer Odense med 46% strøm. Det vil sige, at jeg kun har en forbrug på 34% derover.
så er jeg ved at nærme mig, okay, BYD, A23, så er jeg ved at nærme mig afkørsel 50 i Odense. Og lad os lige tage et hurtigt recap af, hvordan turen har forløbet indtil videre. For det første, så vil jeg sige assistenssystemerne Skoda. Det har jeg så altså styr på. Ikke en eneste gang har jeg haft phantom braking. Den laver ikke de der irriterende, sådan lidt hårde opbremsninger, når du nærmer dig en bil osv. Det hele, det er bare, det er næsten organisk. Det er super fedt. Virkelig lækkert. Men hvis jeg kigger på min tur indtil videre, så har jeg kørt 121 km. Det har taget en time og 7 minutter. Mit forbrug er 178 watt-timer per kilometer, med en gennemsnitshastighed på 111. Det er altså godt. Det er altså rigtig, rigtig godt. Selvfølgelig med medvind. Det betyder også, at jeg har stadigvæk 41% state of charge og få kilometer til jeg skal af. Bilen foreslår jeg frem med 39% state of charge. Selvfølgelig noget lavere end den havde estimeret fra starten, hvor det var sådan noget, hvor var det 46 eller sådan noget. Men nu skal jeg af, og så sætter jeg kursen tilbage mod Vestjylland, og så kommer jeg nok til at lade lidt på vejen hjem. Så er jeg på vej vestpå igen, og bilen den beder mig om at køre ind og lade ved Ionity i 5 minutter i Fredericia. Det har jeg ikke rigtig tænkt mig at gøre, og det er mest fordi, at jeg ved, at den Ionity-station den ligger sådan relativt langt fra motorvejen. Jeg tror, man skal af afkørslen, og den er sådan lidt snørklød, og så er der nok en kilometers penge fra afkørslen og så op til Ionity-laderen. Og derfor så vælger jeg at bruge en anden lader, som i min optik ligger bedre. Det kan godt ske, at jeg kommer til at lade med lidt for meget strøm på, men hvis jeg lader i 5 minutter, ved Ionity og Fredericia, så påstår bilen, at jeg er tilbage ved Esbjerg Lufthavn med 13% strøm. Yes, så er jeg ved ladeparken ved Lillebælt Nord. Så lad os få noget juice på. Jeg tænker maks 10 minutter. Ja, jeg har ladet i 7 minutter nu. Og nu er jeg tilbage på 40% state of charge. Jeg er jo lige ved Lillebælt. Og ja, bilen ville jo gerne lige have, at jeg nåede i hvert fald 45%, men så siger den også, at jeg kommer frem med 16, og den formentlig regner lidt forkert. Jeg tænker, hvis jeg trækker stikket nu, så er jeg i Esbjerg med mellem 5 og 10%. Det er perfekt. Jeg ved en lille smule udfordret, fordi at bilen har besluttet sig for, at da den kom ned under 10% estimeret state of charge ved Esbjerg Lufthavn, så lagde den lige et ladestop ind, som jeg ikke har lyst til at bruge, fordi at jeg ved, at for mit vedkommende, så er Esbjerg Lufthavn, det er slutdestinationen, det er også der, jeg ved, der er lynladere, så det er bare den, jeg kører efter. Og jeg må nok også ærligt indrømme, at sidst jeg prøvede navigationsanlæg med estimeret state of charge, hvor jeg virkelig kørte den til grænsen, det var med en Tesla. Og Tesla fortæller dig, at hey, nu er du altså ved at være ude på kanten, men du kommer altså frem med x antal procent. Her, der har bilen allerede genberegnet, du skal lige 5 minutter ind på den her 50 kW lader, og det vil jeg ikke. Så hvis jeg bare, jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvis jeg vil gerne bare slette det der ladestop, så jeg stadigvæk kan se, hvad jeg kommer frem med. Jo, så skal jeg til at regne på fingrene nu. Jeg har 24% state of charge, og hvor langt er der til Esbjerg Lufthavn? 44? Nej, det kan jeg godt nå. Det skal nok lade sig gøre. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man fikser det der, så skriv det meget gerne. Det kunne være super fedt. Så kunne jeg da i hvert fald videregive det i en anden video på et tidspunkt. Så er vi faktisk ved at være fremme ved ladestanderne. Det er lige derovre. Jeg har 4% state of charge tilbage, så det som bilen estimerede, da vi kørte fra ladestationen lige omkring Lillebælt, det har fejlet med cirka 10%, og det er ret meget.
det er sjældent, jeg har oplevet det, men jeg har altså også, der har været sådan ok trafik at køre i, det vil sige, at jeg har kunnet køre de der 130, samtidig med, at der har været en styk modvind. Nå, nu skal vi lade. Jeg er tilbage ved udgangspunktet, og ja, havde batteriet været større, ville det også have kunne lade flere kilometer på kortere tid. En lille fun fact er dog, at jeg med det forbrug, jeg har haft på denne tur, har lavet 100 reelle motorvejskilometer på under 12 minutter. Ja, et lille batteri i en elbil er naturligvis ikke for dig, der knalder 300-400-500 motorvejskilometer af dagligt. Så skal du kigge i en anden retning. Men for sådan nogen som mig i hvert fald, som måske årligt kører de her 15, maks 20.000 kilometer, og dagligt ikke kommer til at køre ret meget mere end 30-40 kilometer, og har noget familie måske, helt konkret har vi noget i Viborg, vi har noget i Slagelse, der vil den her bil sagtens kunne gøre det. Og det er klart, om vinteren, der vil de her tal være lidt anderledes. Og ja, det kan være, at jeg får mulighed for at køre en elbil med et lignende lille batteri, når det bliver koldt i vejret. Og så kan vi prøve at lave det samme eksperiment igen og se, hvordan det ser ud. Men der er nogle ting i det her, jeg synes er enormt vigtigt. Det, der er vigtigt at gøre op med sig selv, det er, hvor lader man til dagligt. Hvis du er afhængig af offentlig opladning, jamen, så skal du heller ikke kigge på de små batterier, vil jeg synes, fordi at der vil man måske gerne kunne lade til en uge ad gangen eller sådan noget. Men hvis du ligesom jeg kan altså med min egen indkørsel her, med en egen lader, har mulighed for at sætte stikket i hver aften eller hver anden aften, hvornår der nu skulle være behov for det, jamen så synes jeg, det vil være en rigtig god løsning at overveje en elbil med et lidt mindre batteri. Og så er der helt sikkert nogen, der vil råbe op derude ved tastaturerne og sige, ja, men det store batteri, det kan også hjælpe dig, når elpriserne svinger. Særligt så har vi jo haft en periode her på det seneste, hvor vi har haft negative elpriser, hvor du rent faktisk har kunnet få penge for at lade din elbil op. Og så er det selvfølgelig super fedt at have en bil med et stort batteri, der giver dig noget mere fleksibilitet netop i forbindelse med det her. Også fordi, at du måske, hvis der er nogle dage, hvor elpriserne er høje, jamen så dermed også får mulighed for at strække den, og altså du måske reelt kan nøjes med at lade en gang om ugen for eksempel. Men så er der en anden ting, som jeg også synes er væsentligt lige at tage frem. Det er, at mange af de elbiler, som har et mindre traktionsbatteri, det gælder godt nok ikke lige N-jakken her, der bygger på en MEB-platform, men hvis du for eksempel tager en bil som en Tesla Model Y Standard Range, altså den baghjulstrukne, den billigste af dem, den kører jo med et LFP-batteri. Det er en anden kemisk sammensætning, og den kemi vil faktisk rigtig gerne næsten dagligt lades op til 100%, og det gør jo så, at du i det daglige faktisk har en bil, som når du lader den til 100%, måske har samme rækkevidde som de her mere koboltholdige kemier, som gerne i dagligdagen vil nøjes med at lades til 80%, men som ikke har noget problem med en gang imellem menuerne at blive ladet til 100%, det skal du bare gøre. Og derfor så er biler med en LFP-kemi i faktisk måske en fordel i nogen henseender, det skal du også lige tage med i overvejelserne. Men i min verden, så handler langture i elbiler i høj grad om ladeinfrastruktur, men måske endda endnu vigtigere, software. Software er i min verden de nye hestekræfter. Alle elbiler er i princippet hurtige nok til den almindelige jævne dansker. Men har du software, der hjælper dig på lange ture, ligesom der begynder at komme i de her biler. Jeg har jo ligesom illustreret, at der er nogle ting, hvor der er plads til forbedring, men lad os tage en Tesla for eksempel. Der hele tiden real-time fortæller dig, hvor meget strøm kommer du frem med til dit ladestop eller til din destination. Så interesserer du dig slet ikke for, hvor meget strøm du lige nu har på batteriet. Du kigger bare på, hvordan fortæller navigationen, at jeg skal gennemføre den her tur. Og det giver dig også friheden, og jeg nævner det også lidt i videoen, til at køre bilen, som var det en forbrændingsbil. Det er sådan noget, jeg kan jo stadigvæk godt lide at køre bil. Jeg kan godt lide passionen i at køre bil. Og når jeg har den frihed, jeg kan se, at jeg skal nok nå frem, og jeg har en rimelig buffer, når jeg der så har fri hastighed, og hvis jeg har mulighed for det, og det er forsvarligt, og jeg har lyst til det, så kan jeg godt lide at køre rigtig stærkt også. Og det kan du gøre i de her elbiler, der har ordentlig software. Og det synes jeg er, det kan jeg ikke understrege nok, hvor vigtigt jeg synes det er, at alle elbiler kommer med på. Og let's face it, lige nu, der er Tesla førende på den del, men biler med særligt Android Automotive er altså også blevet rigtig, rigtig gode. Det er jo biler som Polestar, Volvo, Renault, og der kommer jo faktisk også flere til, blandt andet også biler på MEB-platformen på sigt. Og så er det også værd at bemærke og huske, at den her tur bliver altså startet på
80% state of charge og ikke 100. Havde jeg startet med 100, så havde jeg haft en realistisk rækkevidde på motorvejsturen her på 291 km, så jeg skulle klare den frem og tilbage uden at skulle lade. Og det vil man jo som oftest gøre, hvis man starter hjemmefra. Men det her, det var også ligesom for at illustrere, at man er midt på en langtur, man er på vej for eksempel ned gennem Europa og så videre. Turen er også blevet kørt i 19 grader, og ja, det vil være andre tal, hvis det var minus 10 grader for eksempel, eller bare omkring frysepunktet. Det har altså en indvirkning på de her biler, og det har det, fordi at de er så effektive, så de skal selv lave varmen, og der er ikke ret meget, der er ikke et spildprodukt, der hedder varme, stort set ikke i en elbil. Men super som varme, du kan vende og dreje det her eksperiment, som du vil. Jeg kunne bare godt tænke mig lige at highlighte, at det faktisk godt kan give mening at overveje elbilen med et lidt mindre batteri, i stedet for kun at gå efter de store hele tiden, hvis ens behov slet ikke er til det. Jeg håber, du fik noget ud af den her video, eller bare fandt den lidt underholdende. Hvis du kan lide mit indhold, jamen, så kan du sikkert også lide den video, der er lige her, og ellers så kan du trykke her for at abonnere, hvis ikke du allerede gør det. Husk at tale pænt til hinanden i kommentarsporet, og pas godt på dig selv og hinanden på YouTube. Ha' det godt. Hey, og i øvrigt, næste gang, der kommer en video fra mig, så er det med en BMW i4.